Det, som jeg godt kan lide ved det, det er, at i forhold til en HF, hvor man tit bliver stillet en opgave, så når vi bliver stillet en opgave her, så er det jo tit, at det er en kunde, der har brug for vores hjælp. Så det produkt, som vi laver, og det tid, vi bruger, det er der faktisk nogen, som anvender. Jamen, det er det der med, at den er så bred, at man sådan lidt selv kan bestemme, hvor man går hen bagefter. At det ikke er en fast uddannelse, man har låst fast på. Og der er også god mulighed for, hvis man vil åbne sin egen virksomhed med den her uddannelse. Jeg har altid haft en drøm om at blive selvstændig, og efter jeg startede her, så kan jeg da godt se en mulighed i at komme til arbejde med at lave grafiske løsninger for virksomheder her i området og sådan noget. Jeg er så glad for, at jeg har taget den tur. En måned i Florida og studeret derovre. Vi havde en uge i Orlando, og så to i Miami, og så sluttede vi jo lige med en krydstogt til Bahamas. Det har gjort det mere attraktivt, vil jeg sige. Altså at få sådan en måned derovre, hvor man studerer, og lige tage hele kalenderen ud og flytte derover i en måned, det er helt klart attraktivt. Jeg synes, vi har et rigtig, rigtig godt fællesskab heroppe. Og jeg er en af dem, som nyder gruppearbejde. Jeg er ikke så god til at sidde med noget individuelt. Og vi er inddelt i bordgrupper inde i klassen, hvor vi så for det meste, når vi bliver stillet den her opgave, så sidder vi 4-5 stykker i hver gruppe og arbejder med det. De der styrkesider af vores kompetencer, de bliver kombineret, og så er det, at man får et virkelig, virkelig stærkt produkt. Jeg har to veninder, der er uddannet designer fra Teco. Og vi sad til en fest, hvor jeg så siger til hende, at jeg havde faktisk tænkt på, og så kigger mig på mig og nikker. Jamen, det havde hun faktisk også. Så allerede der sad vi og snakkede om at lave en virksomhed sammen. Der er da helt klart kommet nogle større drømme ind over, det må man sige. Man kan lige pludselig se, hvad andre folk har kunnet med deres uddannelse. Så ja, vi skal ud i verden.